Du lytter til Lyden af et bedre liv, et samtalemagasin om livsfilosofi. Jeg er Maria Kulager. Jeg har brudt med forestillingen om, at der findes bare én rigtig måde at leve på. Lyt med, hvis du vil have inspiration til at perspektivere og undersøge dine overbevisninger om dig selv og om verden. Du skal vide en ting. Du er så ubegribeligt, ubeskriveligt og uigenkaldeligt ønsket. Lige her, lige nu. Så jeg vil lige starte med at sige til lytterne, at den her episode bliver på dansk, og næste episode bliver på engelsk. Så sidste gang handlede det om lydheling, og der spurgte gæsten en, der skulle være soulhealer, og det kommer altså næste gang på den engelske kanal, fordi nu er det delt op. Vi har en dansk, Lyden af bedre liv, og så har vi The Sound of Better Life, så der skal du gå ind og subscribe, hvis du vil lytte til de engelske episoder også. Men i dag vil jeg sige velkommen til Lyden af bedre liv til Christian Leth. Tak for det. Som er vores julegave, fordi det udkommer juleaften. Nå, for søren. Ja. Jeg håber ikke, man sidder og lytter til det juleaften. Jo da. Det kan godt være, det er mere spændende, end hvad der ellers foregår. Det er selvfølgelig godt være. Det kommer an på, hvordan man fejrer sin jul. Ja, hvordan man har det med det også. Og vi har en sød hund i baggrunden, hvis man kan høre. En sød hund i baggrunden, så hvis man tænker, der er nogen, der er ved at knæve et eller andet ådselige stykker, så er det ham. Så er det ham. Alright. Og så det var jo meningen, at vi skulle have mødtes i sommer, fordi jeg læste din bog, der udkom i maj måned. Ja. Mitos. Ja. Ja. Og som jeg var helt begejstret for, det er stadigvæk. Det er en helt fantastisk bog, den skal man læse. Tak for det. Den er tyk på symboler og sådan noget, elsker jeg, når det ikke bare er historie. Det er mere end det. Det er jo virkelig fedt. Men det nåede vi så ikke. Det nåede vi overhovedet ikke, så det var derfor, det var fantastisk, at du så gør her. Ja. Og jeg bor herovre i New York. Ja. Så jeg sidder simpelthen i dit studie i Brooklyn. Yes. Ret fedt. Men så nu har jeg fået lov til at spørge dig om alt muligt forskelligt, så er det ikke bare den bog, men sådan lidt shuffle-spørgsmål. Fordi jeg har jo fint mange spørgsmål til dig. Yep. Okay. Det er super. Kunne du tænke dig, at vi lige startede med en quiz? Det synes jeg lyder som en god idé. Nej, var det godt. Det er jeg glad for jeres forberedning. Det er sådan, hvor du skal gætte. Altså, jeg siger citatet, og så skal du gætte, hvem der har det som sit slogan. Okay. Okay? Så det første, det er made today, gone tomorrow. Det er meget fedt, meget fed sætning, ikke? Jo, det er, men det er jo sandt om det meste, tomorrow, kan man sige. Ja. Men det lyder sådan lidt miljøagtigt måske, eller genbrugsagtigt. Det ved jeg ikke. Jeg får lyst til sådan noget, en eller anden mælkeprodukt, men det er jo nok ikke, det er nok ikke rigtigt. Made today, gone tomorrow. Det er Pret a Managers suppe. Nå, der er suppe simpelthen. Ja. Så det var noget, man spiser simpelthen, fordi det er made today og gone tomorrow. Ja, og så spørger det så fint. Ja, helt klart. Selve udtrykket. Ja. Okay, så den næste her, den gætter du. The Professionals Sauce. Sauce eller sauce? Nej, det første, du sagde. Sauce, okay, klart. Ja, kilde. Ja. The Professionals kilde. Det aner jeg heller ikke. Er det inden for lyd, eller er det lyd? Ja, det er det. Ja. Så er det Pro Tools? Nej, det er det sgu ikke. Jeg ved jeg sgu ikke, hvad det er. B&H! Nå, det er B&H, simpelthen, ja. Jamen, den har vi lige snakket om, fordi jeg har lige købt nyt udstyr der. Og det er en virkelig god elektronik- og lydbutik på nogle 20. gade på Manhattan, som er jødisk ejet og for det meste jødisk betjent. Det vil sige, at man kommer ind, og så står der utrolig mange mennesker, og vi snakker om, hvor mange er der ansat derinde? 100? 200? Altså rigeligt. Man kunne snakke med tre, hvis man ville. Ja, fuldstændig. Og de er alle sammen, eller næsten alle sammen, kalot på og sådan nogle hasidic krøller og skæg. Og nu er Valter altså ved at bide et eller andet stykke her siden af. Jeg kan godt høre det. Ja. Det er godt for hans tænder. Det er virkelig godt for hans tænder. Ja. Jamen, det er lidt sjovt, at man... Det har vi jo slet ikke i Danmark, vel? Ikke hvad jeg ved af. Nej, altså hasidic-jøderne er sådan en jødisk sekt. Det er ikke... Der mange, der kalder det ortodoxe jøder. Det har overhovedet ikke noget med det at gøre. Men hasidic-jøder er en gren af jødedom, en måde at... Hasidim hedder det, som måde at dyrke jødedommen på, som opstod i Østeuropa faktisk for ikke særlig mange år siden. 150-200 år siden. Og vist nok som et svar på et krav om, at de skulle assimilere sig, altså at man ikke skulle kunne have en forskel på dem og de andre sekulære. Og så tror jeg nok, man gik kontra på det, og så besluttede sig for netop at gå klædt på en bestemt måde. Så derfor går de meget tydeligt klædt, altså mændene har hvide, altså når de er hjemme, hvis du går igennem her, så er de
mændene hvide, sådan det der ligner silkesokker på, der går op til knæene, og så de og sorte sko, og så lange frakker, og så de her krøller, og skæg, og hatte, og alle kvinderne har lange ærmer og lange bukser, og gerne peruk. Altså, hvor snakker du hen nu? Lige herover. Ja. Og det er det er ret vildt. Men også det med, at de så bare ejer en hel kæde af butikker. Ja, der er kun den ene. Der er kun den ene store butik, og så er det online. Så vidt jeg ved, er B&H kun den ene butik. Så det er det, der ligesom er så sjovt. At... Men B&H, jeg er ikke sikker på, at den er Hasidic ejet, men jeg tror, mange af dem, der arbejder, der er Hasidic. Så det er sådan, jeg tror bare, at den er jødisk ejet, faktisk. Altså, ja. Det er og den forrygende god butik. Ja. Virkelig god. Altså, det er fordi, de lukkede jo klokken 1 i fredags, hvor jeg prøvede at komme ind. Ja, det er fordi, det er Shabbat. Det var det, Shabbat. Og jeg stod der og prøvede at snakke med the guards. Der var også nogle guards derude foran. Og der var ikke noget at gøre. Nej. Jeg blev simpelthen forvist. Jamen, fredag, det er helligdagen. Og der var mange, der kom, som gerne ville, men det måtte vi ikke. Nej. Jamen, det er simpelthen... Det er faktisk religion over penge. Okay, lige det sidste quote her. It's your life we're talking about. Det er noget forsikrings noget. Er det ikke det? Lyder det sådan? Det lyder som sådan noget forsikrings... Her er der mange reklamer for forsikringsselskaber. Der er jo ikke nogen, der har... Altså, hvis du kommer på hospitalet, skal du selv betale det, medmindre du har en god forsikring herovre. Så er rigtig meget af sådan noget, som netop er sådan noget, du ved, hvad vil du gøre? Det er faktisk alvorligt, og det handler bare om, at vi skal have penge. Men jeg ved ikke, hvis jeg lægger trykket sådan her? It's your life we are talking about. Skype? Eller min podcast, The Sound of a Better Life. Ja, helt klart. Det bliver faktisk et slogan, jeg bruger. Det er dit slogan? Ja, det er dit liv, vi taler om, siger jeg. Fordi det er dit liv, vi taler om. Jeg tænker sådan, man er nødt til at høre det, det er jo dit liv. Og det er en god idé. Men det er også, prøv at høre. Det der måske er, at hvis man ikke har noget, man vil sælge, så er det et godt slogan. Hvis man har noget, man vil sælge, så er det lidt... Forstår du, hvad jeg mener? Så bliver det sådan et, det er dit liv. Det er faktisk ret vigtigt, at du kører det her. Men når det er et podcast, som alle kan lytte på, så er den får den en helt anden betydning, lige pludselig. Ja. Og en helt anden tone. Ja. Ja. Altså, det er det med, at vi taler om det. Ja, præcis. Altså, det gør vi faktisk. Nå, okay. Jamen, okay, så nu er det tid til, at jeg må bare stille alle mulige forskellige spørgsmål. Jeg har en lang liste. Yes. Så jeg stiller bare random. Det er ikke random, men det er shuffle. Hvad betyder det at få anerkendelse for dig i din verden? Hvad betyder det for anerkendelse? Hvad for en type anerkendelse, mener du? Hvad for en type kommer du til at tænke på først? Nå, men der er jo sådan arbejdsanerkendelse, ikke? Og så er der... Og så kan det også være helt privat. Altså, jeg kan også blive anerkendt af min kone for at være en god far. Det er vildt vigtigt, ikke? Jo. Det er vildt vigtigt at blive... At få den form for bekræftelse. Det er vildt vigtigt at føle, at man bliver set og hørt. Og at man, når man gør en indsats, så er der nogen, der siger, at det var sgu godt gået. Spørgsmålet kommer lidt fra, at jeg læste et interview af Anne Korsen. Jeg tror ikke, det er så gammelt fra i sommer også. Hvor hun siger, at det er som om, du søger anerkendelse. Og så siger hun sådan, men det er ikke alle, der gør det. Og så bliver du forundret. Det er sådan, jeg husker ikke det, der står. Jamen, altså... Så du søger anerkendelse, det er ligesom det er sådan en driving force i dig. Eller for dig. Jamen, det ved jeg, det synes jeg egentlig ikke, det er. Det var jo også hendes ord om ja, det. Ja, præcis. Altså for mig, der er det, jeg føler, der driver mig, det er nysgerrighed og fascination. Jeg er dybt fascineret af en masse ting, og jeg vil gerne prøve at finde ud af, hvordan man gør med dem. Og så er det alt fra at skrive en bog til at lave musik. Og hvis jeg har lavet en plade, så tænker jeg, man kan også lave en plade på den der måde. Så det er ligesom hele tiden det, der driver det. Men det er ret lang tid siden, at jeg tænkte... Eller lød værd med at prøve at lave noget på en måde, hvor at det så umiddelbart ville give mest anerkendelse. Og det, der selvfølgelig paradoksalt nok sker, det er, at så snart man bliver ligeglad med det, så begynder folk at synes, man er rigtig sej. Det er rigtig sejt at ture og gøre det. Men det bliver sådan lidt... Altså du kan se, jeg sidder herovre i mit studie herovre, og er rigtig langt væk fra... Det er en dagligdag, hvor de fleste af mine ting udkommer. Ja. Og så laver jeg, du ved, skriver jeg og laver musik, og så sender jeg det afsted. Og for mig der er det meget vigtigt, at det bliver lavet færdigt,
Og det er meget vigtigt, at jeg selv føler, at jeg fik udforsket det, jeg skulle udforske. Det er ligesom målet. Så laver jeg nogle ting, som der ikke er nogen, der hører, og så laver jeg nogle ting, som gør alt muligt. Og det er mega fedt, når der er nogen, der synes, det man laver er fedt. Det er virkelig tilfredsstillende alt muligt, men det er... Så ordet anerkendelse sætter ikke automatisk et eller andet i gang i dig? Nej, overhovedet ikke. Det gør det slet ikke. Altså, det betyder ikke, at det ikke betyder noget. Det vil være dumt at sige, at jamen, jeg er bare ligeglad. Jeg er bare mega fed. Jeg synes, det er virkelig forrygende oplevelse, når der er noget, jeg laver, som bliver anerkendt. Men det er virkelig ikke det, der er motivationen. Så jeg tror, jeg er lige så forfængelig som alle andre med i forhold til, at jeg tager det til mig og sætter pris på det. Men hvis det var det, jeg havde lyst til at lave, så var der en masse projekter, jeg havde sagt ja til, som jeg har sagt nej til. Og der er en masse ting, som jeg er i gang med at lave en plade nu, som slet ikke passer ind i den. Det tænker jeg, det passer slet ikke ind i den karriere, jeg ligesom har gang i. Nej, okay. Og så udkommer det, og så... Men det er jo dig, så passer det vel ind? Jo, men så i hvert fald så sker det, så pludselig så min karriere jo blevet sådan den, hvor man gør det. Ja. Så det er sådan, men hvis jeg skulle stoppe og tænke, åh nej, altså og det får man sidst lyst til, så bliver man sådan lidt troet af det og tænker, åh nej, hvad nu hvis, hvor fanden gør jeg det her? Det er fuldstændig åndssvagt, jeg skulle bare lave en til den der, eller jeg skulle gå den her vej i stedet for det. Men det er for lang tid siden forsøgt at bevæge mig væk fra. Så jeg vil sige, at anerkendelse betyder helt sikkert noget, men det er ikke, når jeg får en eller anden idé og får lyst til at udføre den, så er det sgu ikke det, der driver det, fordi altså, jeg laver nogle jobs, hvor jeg sidder med mig selv og skal have en meget høj disciplin og producere meget hurtigt og lære et kæmpe stykke arbejde. Og hvis det er anerkendelse, der driver det, så bliver det altså hårdt. Ja. Også fordi, at du får aldrig anerkendelse nok. Nej. Så det vil sige, så udkommer det, og så... Den her uopfyldende, ja, den her tank. Ja, fuldstændig. Det er ikke sådan, at man tænker, yes, der var den, fedt, nu kan jeg slappe af. Så det kan virkelig ikke få lov til at være det, der driver det. Nej, man forlader sig for meget på andre, måske. Ja, for helt sikkert. Hvad eller hvem var din største inspiration til at skrive Mitos? Jamen altså... Derovre det billede, der er deroppe bag min skærm der, Ursula Le Guin, hun er helt sikkert en af mine aller største forfattermæssige inspirationer til den bog. Så er det måden, den er skrevet på, eller er det indholdet, når du siger hende? Jeg har slet ikke så meget kontrol over det. Aha. Det var mere sådan en åndelig inspiration. Okay. Altså sådan, du ved, den måde, hun skriver bøger på, og den grad af, på den ene side mytologi, og på den anden side visdom, hun har med i det, det var noget, jeg forsøgte at... Eller ikke, det var ikke noget, jeg... Det var noget, jeg var inspireret af. Det var sådan lidt en ledestjerne, at man kunne godt tillade sig at være så dunkel, og man kunne godt tillade sig at være så drømmende. Og så en anden fyr, han kom ikke ind, efter jeg havde skrevet bogen igennem, og ham her, som lige her, Martin Shaw, en irsk, britisk han faktisk, eventyrfortæller, som... fuldstændig afsindig god. Den her bog, der hedder Snowy Tower, som er sådan en fortælling af Parsifal-myten, men hvor han gennemgår på, hvor mange planer den betyder noget. Og hvordan det betyder noget på... Altså, det er afsindig godt. Forklaring af myten. Ja, og så er hele hans ting, at han ikke forklarer. Så han åbner den faktisk bare op. Den bliver bare vildere og vildere og vildere. Muligheder. Og dybere og mærkeligere ved hans arbejde. Men han er virkelig... Det var i hvert fald to store inspirationer. Men jeg vil sige, der er ingen, der sådan her, hvor jeg tænker, at det er det, jeg skal gøre. Hele min... Det, der måske inspirerede mig til, det var, at ture og lade bogen være, sådan som den havde lyst til at være, uden at forsøge at rette den til. Det er en fantastisk bog. Fordi jeg føler ikke, at man... Jeg vidste ikke, hvad der ville ske. Hvad jeg mener? Jeg blev jo sagt imod. Ja. Fedt. Det irriterer det nogle gange, ikke? Jo, helt klart. Når folk skulle dø og sådan noget. Men også ja, men man kan virkelig sige, æggende. Det... Virkelig æggende. Jamen, fedt. Næste spørgsmål. Ja. Okay.
Hvad vil du dø for? Mine børn og min familie, jeg tror. Jeg vil være velvilligt, men... Hvis jeg absolut skulle. Ja, ja, præcis. Hvad er forskellen på religion og spiritualitet i din optik? Nå, jamen det synes jeg i og for sig, der synes jeg bare den klassiske definition, ikke? Altså religion er en organiseret, et organiseret system, bygget omkring en eller anden form for åndelig essens, som man så kan diskutere. Så kan man diskutere den åndelige essens, og hvad for en historisk baggrund den har, og hvad for en sociale. Men man kan sige, at det er så snart, der kommer et system ud af det, og det system har en social virkelighed. Ja. Sådan en religion. Altså det der med, at man har sin egen personlige religion, det har man ikke rigtigt. Det er ikke en religion. Så har man måske en tro eller en spiritualitet. Og omvendt er det altid op til den troende i de forskellige religioner at finde en spiritualitet, hvis det er det, de vil, inden for den religion. Det er ikke noget, religion nødvendigvis selv har. Man kan tit opleve, at religionen kan mangle det, eller kan være lidt tør for det, eller kan handle om noget helt andet, eller alt muligt ting. Ikke? Men det er, fordi det ikke er det samme. Så det er det vil jeg helt klart mene. Er du spirituel? Ja, helt klart. Er du religiøs? Det er et svært spørgsmål, fordi at jeg ikke mener, at vi måske selv er de bedste til at besvare det spørgsmål. Fordi vi er alle sammen så formet af vores kultur, og vores kultur er så helt utroligt gennemformet af vores religion. At jeg tror, det er svært for nogen af os at undsige os i og for sig at være religiøse. 100%. Men det er netop den der opdeling, det er så, det går, at man slet ikke føler sig særlig spirituel. Men hele vores måde at tænke på er formet ikke af kirken, men af vores kultur, som blandt andet er formet af kirken. Ja. Så derfor er det sådan... Jeg har det rigtig svært med de etablerede religioner. Jeg er også dybt fascineret af dem. Der står en Jomfru Maria bag dig, der står en Buddha herovre. Lige bag mig. Ja, lige præcis. Så, som også hedder Maria. Der hænger et voodoo-billede der på væggen fra Haiti. Så du ved, så det er sådan... Det er et voodoo-billede? Ja. Okay. Det er Danbala, som er... slangegud, skabegud, der skabte verden. Men der kravler op af et kors, så nok, ikke? Så hvor er du? Altså, virker det, hvis man tror på det? Hvad? Anything, altså. Nej, ikke anything. Man kan jo ikke bare beslutte sig for et eller andet. Altså, man kan jo lave... Nå, for eksempel voodoo. Voodoo virker, det er masser af voodoo-ceremonier. Det synes jeg er sådan lidt, det er måske en forenkling. Ja. Jeg har været til masser af voodoo-ceremonier og set masser af mennesker blive besat af ånden. Det kan jeg, og det kan jeg jo ikke så sige, jamen det er ikke rigtigt, eller det er, sådan er det bare. Jeg kan nok ikke blive besat af ånden. Hvorfor kan du det? Fordi jeg ikke er vokset op i voodoo, så jeg kender ikke voodoo. Altså religion, eller hvad kan man sige... Åndelighed er lokalt forankret, og det er det, man lidt undervurderer i dag. Vi tror, at det er sådan et system. Op i hovedet, og du tænker, det er mere altså, geografisk? Altså, ja, i høj grad geografisk. Altså alt efter hvilket sted man er på jorden, der er nogle bestemte energier der. Er det sådan, du tænker? Det er en måde at sige det på. Ja. Altså, det eneste, vi har, det er jo et sprog, og sproget er begrænset. Ja, ja. Så, men en måde at sige det på er, at der hver sted, du er, der er en lokal. Jeg var i junglen ude i Papua Ny Guinea, hvor de sagde det meget enkelt, at jeg var med til en voodoo-ceremoni, nej ikke en voodoo-ceremoni, undskyld, et overgangsritual ude i junglen, hvor en masse børn, unge drenge, skulle gennem en rimelig hæftig ritual, de skulle skæres, for at den krokodilånd, som den her stamme troede på, skulle ligesom... altså markere dem faktisk, ikke de der sår, de får. En krokodilleånd skulle markere dem. Det er sådan en lokal. Ja, ja. Deres lokal. Hvad lavede krokodilleånd? Du der? Jamen jeg var inde for at lave en, for at være med til det, simpelthen. Okay. Og så optog jeg det på en lille optager, og har lavet en radiodokumentar om det, som ligger, tror jeg, på iTunes, som hedder En Anden Verden. Og der var en meget sjov scene, eller en meget sådan en sjov oplevelse, hvor at det, der sker, det er, at de skærer alle de her drenge med sådan noget flere hundrede små snit på ryggen, sådan nogle mønstre, og så holder man sårene åbne over nogle uger, hvor man pensler dem og sådan nogle ting, sådan så de ender med at bule op. Og det vil sige, at alle de voksne mænd har sådan nogle mønstre på ryggen, der ligner krokodillens skind, simpelthen. Det ser meget vildt ud. Og så stod vi der og var med til det der, og så... og så på et tidspunkt var en af vores guides hjælpere, han tog t-shirten af, og det var sådan en andægtig stemning, det er sådan meget, faktisk godt, nogle måder mærkeligt nok smuk ceremoni, og så,
så tager han t-shirten af og alt rundt og visker. Og så ser jeg, at han også har mønstre, tænker jeg. Så jeg siger til ham, nå, du er også krokodilmand. Ja. Og så siger han, nej. Jeg er slangemand. Det var et helt andet mønster. Det var et andet mønster, og det var fra et andet sted. Hans stamme lå længere nede i Sibikfloden. Det er sådan i Papua Ny Guinea, at landet er så uformkommeligt, så der er, i dag er det jo sådan 840 sprog, der er. Man mener, der har været 3.000 sprog på den der ene ø. Okay. Så det vil sige, at hver dal har sin egen kultur, og sin egen sprog, og sin egen lokale ånder. Ja. Så hele hans, hele deres forståelse var, at han var på besøg i en anden kultur, og han var totalt turist, ligesom mig. Selvom han også var, du ved, fordi han kom fra en anden stamme, med en anden ånd, og et andet hemmeligt hus, og et andet, nogle andre spirituelle hemmeligheder. Og han havde ikke behov for at fortælle dem, at de skulle laves om, eller de skulle tro på noget andet, fordi hans ånd boede jo hjemme med hans stamme. Og det er... Det er jo virkelig interessant. Jamen det, og det er klassisk animisme, og det man skal huske, det er, at det er det, vi mennesker har været i 99,9% af vores historie på jorden. Altså vi har været animister. Mennesket, nu mener man, før var det 200.000, men nu mener man, at vi har været her i omkring 300.000 år, ikke? Altså moderne mennesker som os. I højst sandsynligt alt den tid indtil for 3.000 år siden har vi været animister. Så, og vi var stadig videre, selvom monoteismen opstod i Mellemøsten på et tidspunkt, tror vi, så er der stadig animister i verden i dag. Så det vil sige, det der er vores default position, det er en oplevelse af åndelighed, som er lokalt forankret, som er en sten, eller et træ, eller et sted, som har nogle ånder. Og det tror jeg i og for sig er en meget mere brugbar måde at forstå verden på. Og det er en meget mere brugbar måde at forstå åndelighed på. Så apropos voodoo-tingen. Jeg kan ikke blive besat af en voodoo-ånd, fordi jeg kender ikke voodooen godt nok. Det er sådan, jeg har læst vildt meget om voodoo, og jeg har sat mig ind i det, ikke det samme. Jeg har ikke erkendt voodooen. Altså, så det er ikke, fordi du ikke er vokset op der? Jo, det er helt klassisk en del af det. Okay. Men hvis du vidste, hvis du var mere åben for det? Jamen, sådan er det. Det er sådan noget, vi lidt tror jeg, i vores del af verden, hvis du er åben for det, og måske sætter dig ind i det, jamen, så kan man tage det ind. Ja. Men eller spirituelle erkendelser har aldrig været lette. De har altid været svære. De har aldrig været forbundet med wellness. De har altid været forbundet med prøvelser og indsigt. Og så har de været så i den har der ligget en noget helligt og noget. Altså i Papua Ny Guinea ordet tabu kommer fra Papua Ny Guinea. Ja. Og tabu betyder eller de øer, men de melanesiske øer. Ja. Tabu betyder helligt og beskidt. På samme tid. Ja. Fordi hvis du ikke er klar, så er det beskidt. Du må ikke røre ved det. Nej. Altså det er virkelig dårligt for dig. Ja. Men hvis du har hemmeligheden, så er det åbent for dig, ikke? Og så er det stort. Og det er sådan, så man kan sige, så hvis jeg kommer der, og der er flere, altså nogle specielt amerikanere, som du ved, er kommet til Haiti, og nu er de bare socialt voodooister. Vi sidder ikke nødvendigvis. Jeg skal ikke kunne dømme dem. Det kan sagtens være, at der er nogen, der kan gøre det, men for mig forekommer det svært, fordi den der erkendelse, der skal til for at være, for at forstå, det er ikke noget, du kan, det er ikke en forståelse, der skal til, der skal en erkendelse til. Og en erkendelse er en oplevelse i dig, som du faktisk ikke rigtig kan sætte ord på. Mm. Altså, hvor der er noget, der har rykket sig, som du rent faktisk ikke helt kan forstå. Så det vil sige, lige hvor mange bøger, du læser om det, så er det ikke det. Det er ikke, at jeg ikke skal kunne sige, at en dag, så står jeg til en voodoo-seminar, og pludselig er der en der var ridder. Men jeg tvivler meget, meget på det. Okay. Fordi det vil være lidt ligesom at sige, det kan være, at jeg pludselig sidder i en rumraket, og så pludselig kan jeg bare flyve den. Altså, du ved, det er sådan lidt... Jeg oplever, at jeg kunne få erkendelse af forskellige steder. Nu er jeg jo religiøst vokset op og har været vant til at gå ud og prædike. Altså, jeg har missioneret i gågaden om natten og sådan noget, ikke? Ja. Og jeg har jo forladt det... I hvert fald er du vokset op i? Jamen, jeg er vokset op i luthersk mission. Okay. Og så har jeg gået i forskellige kirker. I København, eller? I Nordsjælland. Okay. Ja. Helt klart. Så jeg er vant til den måde at tænke på, at det er faktisk er mig, eller jeg er blevet indviet i sandheden, ikke fordi jeg har gjort noget, men fordi det er jeg simpelthen blevet. Og så skal jeg fortælle andre om det. Præcis. Men nu hvor jeg er ude af det, og jeg oplever mig selv som, eller betegner mig selv som spirituel, så føler jeg jo kan få erkendelser forskellige steder, også sådan, altså buddhistiske og sådan, alle mulige forskellige steder.
Det tror jeg også, i og for sig, du kan. Der er jo også et gradueringssystem. Altså, jeg tror, det, hvis man er åben, og hvis man gerne vil lære en mulig ting, så kan man lære en mulig ting. Ja. Men det her er også teknikker. Altså, det er, altså man kan sige, det der er lidt tricky ved den der lutheranske udlægning, måske både hos evangelisterne og i og for sig også sundhedsadventisterne og alle de der, det er den lidt mere sådan, hvad kan man sige, stringente version, det er jo, at det er noget med, at hvis du først anerkender Gud i dit hjerte, eller Jesus og så videre, så er du med i klubben, og hvis du ikke gør det, så er du ikke. Og det er sådan en, den er fandme svær at sætte fingeren på, ikke? Fordi hvornår har du egentlig anerkendt den, og hvad med den tvivl, du så går rundt med som barn og tænker, har jeg gjort det nok i dag? Er den så med til at gøre dig dårlig, eller er den med til at gøre dig god, osv. osv.? Hvor jeg synes, den mest sympatiske del af protestantismen er det der rum til tvivlen, der er kommet. Ja. Og hele den der rum til erkendelsen, og til Johannes Møllehave, der siger, at troen er ligesom en blinklys på en bil. Ikke? Først så virker den, så virker den ikke, så virker den, så virker den ikke. Der er en præst, ikke? Hvad hedder det? Det er det, som man snakker om, så snart du kommer væk fra specielt lutheransk kristendom. Fordi der er meget mere af det i katolicismen, men stadig snart du kommer væk fra kristendom. Det er teknikker. Spirituelle teknikker. Og det har vi lidt svært ved at acceptere i vores del af verden, fordi at der ligger implicit i kristendommen, at alle skal have adgang til religionen. Ikke? Alle skal have adgang til frelsen. Men det, der ligesom ligger i det, er, at man... At der ligger noget, for eksempel ser du i hinduismen og i buddhismen, i den tantriske tilgang, ikke? Eller den yogiske tilgang. Altså, hvor, eller endda i zen-buddhismen også, hvor det er teknikker. Du kan lære teknikker, der hjælper med at bringe dig tættere på. Og der er pissehårde krav. Og der er ikke noget med, om nu har jeg accepteret Buddha i mit hjerte, så nu er jeg good. Der er sådan noget med, nej, du bliver ved med at arbejde. Ikke bare det her liv, mange liv. Så der er plads til alle, men det betyder ikke, at alle er lige gode til det, eller alle kommer lige langt. Det, der til gengæld ikke er i buddhismen, som er ret skønt, det er, der for det meste ikke er en fordømmelse af dem, der ikke er kommet lige så langt, som der er i kristendommen. Der er den der med, du er ikke lige så heldig, som jeg er. Selvom det er det eneste, Jesus snakker om det hele tiden i fucking Bibelen, ikke? At du ikke kan fordømme folk, men det er der masser af. Men man kan sige, så snart du kommer til de mere, kan man sige, i og for sig traditionelle indvielsesteknikker, som er voodoo et godt eksempel, den er baseret på Europa-traditioner og sådan noget fra Vestafrika, og så blandet med anden vildt spændende. Men du har animisme rundt om i skove, du har i og for sig hinduistiske teknikker osv. osv. Det er, at du har forskellige måder tit involverer de, hvad hedder det, askese eller faste, fysiske strabasser, overvindelser af dig selv, prøvelser. Hvad alle eventyr handler om det. Eventyr handler ikke om nogen moral. Eventyr handler om at gennemgå en strabas for at nå til en erkendelse. Altså dannelse? Jo, men man kan sige, men dannelse er en intellektuel erkendelse. Ja. Altså en, sådan opfører man sig, når man er de steder. Det er super, super vigtigt. Men det andet er noget, hvor man skubber sig selv og sin psyke til at stå et sted, hvor den pludselig ikke er vant til at stå, og opleve nogle ting, hvor man pludselig ikke er vant til. Og det lyder vildt farligt. Det er det nogle gange. Det er det også ikke. Blive forelsket er også sådan et ryg. Ja. Hvis man er meget loose i koderne, så kan man sige, at en film, der ændrer ens liv, måske gør også det. Det synes jeg bare, det er måske en lidt wellness-agtig version af det, men den har lidt af det samme. Så kan man i hvert fald mærke, hvad det er. Så kan man lige lugte, hvad det er, jeg taler om. Det er noget med at få en anden oplevelse af noget, at eksistere. Ja, det er noget med, der pludselig sker et ryg. Og det er tit meget hårdt. I den kristne mystik, katolicismen kalder de det sjælens mørke nat. Så, altså, den kristne mystik er jo interessant. Den findes jo næsten ikke i protestantismen. Men den kristne mystik, der arbejdede mystikere med at nærme sig Gud ved meditation og selvopoffrelse og alle mulige vilde teknikker og sådan noget der. Ikke? Og man kan sige, inden for den skole, der er det en del af det der, at man mister sig selv. Mm. Du mister dig selv på vejen for at finde dig selv igen. Og man kan sige, det, man troede, var sig selv. Ja, præcis. Og det er en kontinuerlig proces. Du kommer ikke frem og siger, nu fandt jeg mig selv, nu er alt godt. Nej. I voodooen, der er det en fast del af teknikken, at lorierne, voodooens ånder, overtager din krop. Så, og når folk har været besat af ånder, så når du kommer tilbage, så kan de ikke huske, hvad der er sket. De ved ikke, hvad de har oplevet. De har gjort vilde ting. Tit kan de fortælle folk, hvordan deres
slægtninge i udlandet har det, eller de kan stikke nåle gennem kinderne, eller tage blødende kul i munden, eller du ved. Men det er for sig mens ikke de er besatte. Mens de er besatte. Men ja. Ikke så meget det handler om. Det handler mest om, at det er ånderne, der kommer og er til stede og taler. Men det er bare for at sige, at dem, der oplever det, for det er det, vi tit tænker i vores del, hvad er det, de opnår så? De opnår faktisk ikke noget. De er, når ånden har forladt dem igen, så er de sig selv igen. Så de er lige så lidt værd. Det er formålsløst. Det er ikke formålsløst, fordi at selve det, at ånderne kommer jo, er en glæde. Men det er ikke fordi, at den, der oplever det, sådan pludselig er bedre, eller har fået... Det er ikke dem, der har fået indsigt. Altså, når ånden har været der, så er de ikke blevet, du ved, sådan mere zen-agtige. Skal de lære andre noget, så? Det er det, de skal. Okay. Det er lige præcis det. Så ånderne lærer andre noget. Ånderne er der for de andres skyld. Men igen, der ligger igen den der, det kan sige, det er en helt konkret version af at miste sig selv. Ja, blive overtaget. Fuldstændig bliver overtaget, ja. Ikke? Ja. Hvilket jeg tror, om ikke andet, kan være en rigtig, rigtig sund ting. Så det vil sige, det jeg oplevede med de drenge der i Papua Ny Guineas jungle, de skal også, man kan sige, overvinde eller gennemgå en transformation, som de er blevet forberedt på, og som de har frygtet. Og når de kommer ud på den anden side, samtidig med, at de er i gang med den her transformation, hvis hele projektet tager omkring 2-3 måneder, hvor de ikke ser deres familie, eller de ser deres mødre og deres søskende, men der lærer de om, hvordan man er mand, og de lærer, hvordan man jager, og de lærer, hvordan man dyrker marken, og de lærer, hvordan man skal behandle kvinden, og de lærer, hvordan man... De lærer om deres stammes magi og stammes historie og deres forfædre osv. Så når de er færdige med det, så er de blevet mænd. Og så bliver de respekteret som mænd. Så du ved, det er sådan... Ja, og det tror jeg lidt af... Altså, så kunne jeg også gennemgå det ritual, men det vil nok ikke bidrage særlig meget, fordi hele mit væsen er formet af protestantismen, fordi jeg er dansk. Og vil din omverden nødvendigvis have, at du skulle være mand på den måde? Jamen, det er det, når jeg vil slet kunne blive det, tror jeg, fordi... Nej. Altså, så skulle jeg i hvert fald virkelig miste mig selv på den måde, at jeg i forvejen havde kastet alt, jeg var, væk, og så levede i deres kultur, og ikke og var så mig selv som en del af det. Men selv da ville jeg jo have på nogle tidspunkt 37 års erfaring, som ville forme mig på en helt anden måde. Det er jo meget interessant, hvor begrænsningen ligger, ikke? For det er også det her med at prøve at undslippe vores ego, eller ja, fuldstændig. Opløse men det, egoet. Men, når man, det, der er interessant, men det kan vi godt. Jamen det, der er interessant, det er jo, at hvis du tager et skridt tilbage fra de kulturelle koder, ja. Så kan du se, at det er de samme teknikker, der går igen. Ja. Så pointen er ikke, at mennesker er så forskellige. Pointen er, at det her steds ånd opfører sig på den her måde. Det her steds ånd opfører sig på den her måde. Så er jeg ligeglad med, om vi skal diskutere, om det er klimaet, eller kulturen, eller historien, eller hvad fanden det er. Det er den bedste måde at tale om det på. Det er at sige, ånden, rugdilånden, det er det, han vil have. Ånden er hættig, de vil have noget andet. Ja. I Danmark ved jeg ikke rigtig, hvad ånden vil have. Fordi det, jeg tror, folk skulle begynde at tale mere med deres nisser, og de skulle tale lidt mere med deres træer, og de skulle tale lidt mere med deres med jorden omkring dem. Det tror jeg i og for sig, at de vil få rigtig, rigtig meget ud af, fordi der er ikke så meget ånd tilbage i rigtig store dele af kristendom, for eksempel. Okay. Så hvis jeg må linke det her til, nu er det jo meningen, at jeg bare skal stille spørgsmål. Bare lige for at linke det her til det andet spørgsmål, det første omkring anerkendelse. Altså er det mere sådan en spiritual quest, du er på, hvis du er på nogle quest. Altså, men altså hvis man kunne sige, at du søger noget, altså hvis så snart vi ikke søger noget, så er vi jo færdige hele livet, tænker jeg. Altså, vi søger vel et eller andet. Så er det mere sådan noget, der får dig til at gå steder hen? Altså, det er også en del af det. Fordi du altså, vil... man kan sige, for mig der hænger det meget sammen. Jeg prøver lidt at leve et liv, hvor det hænger sammen. Så det vil sige, at det jeg intellektuelt synes er spændende, det skulle meget gerne hænge sammen med det jeg spirituelt set synes er spændende, som vigtigst af alt skal hænge sammen med hvad jeg rent sådan sjældent, altså i mit liv, mine børn og min kone synes er spændende. Og det er ikke altid det hænger sammen, men så det er sådan det, altså, du vil gerne have det hele skal hænge sammen. Ja, det tror jeg, der er noget af det vigtigste overhovedet, det er, at jeg er den samme person. Selvom jeg står på en scene og spiller en koncert, så skal jeg bruge en speciel side af mig selv. Og på en, ja, altså, sådan men jeg er den samme person. Ja. Det er altså fuldstændig essentielt. Ja. Og drevet af nogle af de samme kræfter. Ja, fuldstændig. Altså, det er meget vigtigt for mig at kunne tage det med alle steder hen. Så når jeg skriver digte, så kommer de her ting til at
falde ind i digtene. Klart. Og med ved det eller ej. Og når jeg skriver om spiritualitet, så forsøger jeg at gøre det, så det er stadig god litteratur. Så forsøger jeg stadig at gøre det, så jeg tager ikke en maske på, og så er den ene, og så er den anden. Og det er også derfor, den roman, du har læst, der er nok mange, der kunne læse den som rent fantaseret, måske mange, der kunne læse den som en åndelig bog. Jeg har forsøgt at lade være med at tage den forskel. Nogle gange tænker jeg, shit mand, skal den virkelig være så tung på det åndelige? Men det var det, den havde lyst til at være. Det var historien, der havde lyst til at være. Det var ikke fordi, jeg tænkte, nu skal jeg fortælle folk noget, som er dybt. Nej. Så det er sådan lidt en del af det. Men så står der her på min liste også spørgsmål, som hænger lidt sammen med det med mitos, ikke? Hvordan ser mørket ud? Og så har jeg skrevet, og hvad spiser du ned i det? Hvordan ser mørket ud? Det er jo... Mørke er vel mørkt? Ja. Det er vel derfor, det hedder mørke, tænker jeg. Hvad spiser du så ned i det? Men den forstår jeg ikke. Hvordan mener man det? Men det er fordi, hvis jeg har det mørkt, så er der noget bestemt, jeg har lyst til at spise. Nå, på den måde? Og så er det jo altså et lag dybere end det. Jo en flugt fra, hvad jeg måske egentlig skulle mærke, ikke? I det mørke. Ja, helt klart. Jamen, jeg har ikke så meget med mad på den måde, som sådan noget, jeg gør, når der er noget, jeg ikke må, eller sådan noget. Jeg laver rigtig, rigtig meget mad. Og jeg kan godt lide at lave mad, det er en utrolig god måde at slappe af på. Så det bliver tit bare vildt godt mad. Uanset om du har det godt eller skidt, så er det vildt god mad. Ja, fordi selvom hvis man har det ærgerligt, så er det vildt fedt at lave mad. Okay. Jeg elsker, og så pludselig skal jeg lave mad til fire mennesker, udover mig selv hver eneste dag. Så, så det er altid i gang med at lave mad. Okay. Så det er sådan meget... det kan jeg virkelig godt lide. Uh-huh. Er der noget andet, du gør for at undslippe mørket? Det er selvfølgelig også abstrakt, hvad jeg mener med mørke. Jeg mener, altså, der er både i mitosen på et tidspunkt, eller sådan en skov, som jeg husker, det var bare ultra, ultra, ultra mørkt. Så det er selvfølgelig inspireret det, jeg spørger. Ja. Men det er også fordi, livet går op, og så går det også ned. Og så går det op igen, men så går det også ned. Ja, altså... For nogen af os i hvert fald. Ja, nej, det gør det helt sikkert. Men jeg tror faktisk måske, at det er... At pointen lidt... Eller en af pointerne måske netop er, at det ikke er dårligt at være... At mørket ikke er dårligt, og at lyset kan være lige så forfærdeligt. Det er... Altså, det er... Det synes jeg faktisk er essentielt, at vi... Lyset kan være lige så forfærdeligt. Ja, forfærdeligt. Som mørket. Lys, se på vores kultur, den er fuldstændig lysfikseret, ikke? Det er alt, der er ordentligt og gennemsigtigt og afklaret, og det vil så også sige kvantificerbart og rationelt, ikke? Det er det, der ligger... Det er, ja, det er ret frygteligt. Hvis du kigger på lyset, så er det det, der ligesom ligger okay. i det. Okay, okay. Nå, men det, hvis vi prøver at kigge på det sådan lidt nøgternt, ikke? Så er lyset oplysning, belysning... Ja. Klargjort. Men hvad med tabuerne? Dem kommer der jo ikke nødvendigvis lys på. Nej, men det er det. Men det er derfor, jeg siger, at mørket er ikke... Det er derfor, det ikke er dårligt at være mørket. Altså, vi har lidt en tendens til at sige, at så skal vi ud af mørket. Ja. Det er jeg ikke sikker på, at vi skal. Jeg tror, vi skal gå ind i mørket. Jeg tror, vi skal have masser af mørke. Jeg tror, vi skal... Og det at vi rent faktisk bliver bange for det, det skal vi sætte pris på. Mm. Det er, at vi rent faktisk tænker, oh my fucking lord, nu ved jeg ikke, om der er noget andet, der står lige ved siden af mig. Mm. Det er, det vi jo straks gør, det er at komme ud af det. Ah, puha, nu er jeg kommet ud af det. Vi undgår hele tiden den der fornemmelse af, at der er noget mørkt og uklart, og det er jeg ikke sikker på, er en særlig fornuftig eller god ting. Fordi vi selv står i det der mørke. Altså, der møder vi os selv. Det er sådan fuldstændig... Altså, Junge kalder det skyggen, ikke? Det der... Men hele pointen er med skyggen, at hvis du ikke tager skyggen ind, så bliver den uhyggelig. Men rigtig uhyggelig. Altså, som i super fucking uhyggelig. Og jeg tror, at hvis du tilbringer dit liv i en lækker, godt belyst, fed wellness-meditation, så pakker du hele lortet væk, og så bliver det rigtig, rigtig uhyggeligt. Og det er... Og så bliver lyset en slags... Så du ikke råd til at gå væk fra det. Altså, fordi så er det så farligt, det du møder derude. Og så bliver du bange, og du bliver et halvt menneske. Men så, og jeg værdsætter jo det her altså for lidt abstrakte rum, men hvis nu vi ikke blev konkret og sagde, mit liv stinker, og jeg har det bare så skidt. Ja.
Altså, hvad vil du så, hvordan vil du så tale ind i det mørke? Jamen, det kommer selvfølgelig fuldstændig an på, hvordan folk har det. Men for det første er koblingen af, mit liv stinker, og det er mørkt, ikke nødvendigvis sandt, synes jeg. Jeg synes også, at det er, altså fordi så et mørke, du er også i mørket, hvis du er ved at blive forelsket, du ikke forstår for. Eller hvis du savner nogen, du holder vildt meget af. Eller hvis du, hvis du er bange, fordi du kan mærke, der ved at ske noget i dit liv, som du ikke har kontrol over. Det er distancen, det er, når jeg savner nogen, det er, der er noget, jeg ikke forstår, der er noget, jeg ikke kan kontrollere. Det er distancen mellem mig og det andet. Det kan også være helt tæt. Det kan være noget inde i dig selv, du ikke forstår. Altså, betyder simpelthen, at du simpelthen ikke kan se det klart. Ja. Men sagen er jo lidt, at jeg vil mene, at det er alt det vigtige, der kommer derfra. Altså, det er meget få ting, der gør os glade, der kommer fra lyset. Det kommer fra det, der ikke er klart. Fuldstændig. Hvad er det, der driver os? Det er kærlighed. Kan du forklare den? Nej, ikke rigtig. Du prøver at skrive nogle digte og sådan noget der, ikke? Ja. Hvad er det, du vil i dit liv? Det er alle mulige ting, det er alle mulige ambitioner og drifter, som vi så får at vide, at vi ikke skal tage os af, fordi de... Vi skal bare lade som om, de ikke findes, ikke? Det er sådan en kristne udlægning, ikke? Altså, men drifterne, ambitioner og drifter og så videre. Ja. Men som netop er ting, sider af os selv, vi ikke kan forklare. Jeg kan ikke forklare, men grund til, at jeg har lyst til det her, det er fordi sådan og sådan. Nej, man har bare lyst til det. Man føler sig draget mod noget. Man har brug for at gøre noget, som hvis det er lynhurtigt, hvis du snakker med nogen, der er gode til det med skyld, som så kan fortælle dig, hvorfor det er en rigtig, rigtig dårlig idé, at du har lyst til det her, som du ikke rigtig kan forklare, eller hvorfor du... Det er en rigtig dårlig ting, at dit liv jo faktisk er drevet af udefrakommende omstændigheder. Og mens jeg er i sig på mange måder forholdsvis moralsk orienteret, altså det mener jeg er helt rigtigt, de her ting tager over. Men det vi har nu, det er, at vi har en kultur, hvor vi ikke værdsætter de her ting, og derfor tager de totalt over. Vi har en fuldstændig driftstyret kultur, hvor folk er fuldstændig styret af deres ubekendte sider, fordi de ikke tager dem alvorligt. Fordi vi må ikke tale om det, vi må ikke sige det. Om, det må ikke være sådan. Så det vil sige, hvis du får at vide, at det er dårligt at gerne vil være rig, for eksempel. Ja. Så det vil sige, at dem, der lykkes med det, det er dem, der er fucking ligeglade. Ja. Som fuldstændig bare siger, fuck. Og så siger de jo helt logisk, så er det en lortekultur, så fornægter de alt. Det vil sige, så kan du, hvor at hvis pointen er at sige, jamen, hvad hedder det, selve den drift er der ikke noget galt i. Det, der er dårligt, danner den ude i kontrol. Det er en klassisk buddhistisk tilgang. Vi læser buddhismen i Vesten som om, at buddhismen går ud ind for askese og ydmyghed, fattigdom. Og det gør den ikke. Det gør buddhismen overhovedet ikke. Det vil være alt for vigtigt. Buddhismen siger, at jeg burde snakke om den gyldne middelvej. Ja. Som hele pointen er, at du kan være lige så drevet af hellighed. Så kan du være lige så fucked up. Altså hvis du er drevet af, at du skulle bare sige det rigtigt hele tiden og gøre det rigtigt op for det rigtigt. Det er lige så fucked up. Hele den buddhistiske tilgang er netop, at du er først nødt til at anerkende sider af dig selv, før du får kontrol over dem. Men vi hopper det der anerkendelsespunkt over, fordi det, og det er altså bare kristendom. Vi tror bare, vi er buddhister. Så vi siger, nå, men det er bare det. Så vi læser buddhisterne, og så tænker vi, ja, så har vi et kristen filter på det. Fuldstændig. Ja. Buddhisterne siger også, at man ikke skal være grådig. Nej, det gør de egentlig ikke. Buddhisterne siger, at hvis... dine materielle ønsker styrer din dagligdag, du ikke kan kontrollere det, så er det super, super, super dårligt. Det er det, der styrer dig, men, dit ego-styrer. Men du er lige så ego-styret, hvis du overhovedet ikke vil have noget som helst i dit liv, og du bare er så heldig, at du bare... Altså, det er lige så ego-styret. Og det synes jeg er et rigtig godt eksempel på... Altså, for eksempel i buddhismen er der masser af okkultisme, der er masser af magiske formler, der er masser af... Specielt den tibetanske buddhisme er decideret okkult. Men det er ikke rigtig blevet oversat til den vestlige side så meget, fordi det passer rigtig, rigtig dårligt ind i vores idé om buddhismen som sådan en slags, hvad kan du sige, moralsk, næsten en sekulær kristendom. Det er sådan, vi har taget buddhismen til os. Vi tager buddhismen til os som sådan en slags kristendom, der er befriet fra alt det der med Jesus. Ikke? Og det er bare overhovedet ikke det der. Buddhismen handler, altså for eksempel den måde, buddhismens vigtigste, efter min mening, vigtigste teknikker, og det er igen teknikker, handler om at forholde sig til døden. At forholde sig til døden. Til døden. Og den måde, de går til det på, er pissehamrende konkret. Det er sådan noget med, først, men du dør, det er sådan fire forskellige stadier.
så gennemgår de, hvordan, at når du, den første, jeg kan ikke huske, hvordan det er, men den første er dine sanser, tror jeg, der forsvinder. Du kan slet ikke lugte, når du ikke smager noget. Så begynder det, at du kan forsvinde din mobilitet. Så forsvinder din... Du ved, og så gennemgår de, hvordan det føles, at verden er ved at forsvinde. Altså fuldstændig konkret. Det er fuldstændig... Der er ikke noget med, men det er bare smukt i virkeligheden. Overhovedet. Pisse ubehageligt. Det er totalt konkret, ikke? Prøv det, så du ikke er bange for det. Simpelthen. Helt pointen er, forhold dig til det her. Ja. Og når man først står lige for det, så tænker man, shit, det lyder fandme for vildt, mand. Det tør men så har du prøvet det her? Ja, ja, helt sikkert. Helt sikkert, det er noget, jeg arbejder med. Hele tiden. Okay. Fordi det, man finder ud af, det er, når man så har stået så tæt på den der frygt, og man ikke har løst den, og det ikke er blevet til, i virkeligheden kom enten Jesus og frelste mig, eller i virkeligheden var det bare noget, jeg skulle lære om mig selv. Eller et eller andet sådan fin lille moral. Den var, der. Lyst til. Den var der bare. Ja, præcis. Jeg står for her, holder mig til det. Der er ikke noget svar. Der er en model, som de, hvor de selv er sådan et, jeg regner med, at der sker der bagefter, men det er vi ikke sikre på. Og det kan være pissehårdt, og vi håber virkelig, at du ikke dør på en traumatisk måde, fordi så kan ryge alt den her teknologi ud af vinduet, fordi altså det er jo fuldstændig konkret i buddhismen, at hvis du dør, mens du er frustreret, så har du meget svært ved at bibevare din intellektuelle tilgang til det, som er den, du skal bruge. Du ved, også, de har sådan nogle ret fantastiske regler omkring døden, som er det eneste, at du kan, først, du kan ikke undgå det. Det andet er, at det kan ske noget som helst. Og det tredje er, intet af det, du har, kan hjælpe dig. Og det er sådan, du ved, klok. Intet det, du har, kan hjælpe dig. Så, og så starter vi der. Mm. Og så, men i hvert fald, så, når du så har stået så tæt på den ild, den der mørke ild, for det er fandme mørkt. Det er mørkt. Ja. Der kan vi snakke om, det bliver helt reelt mørkt. Ja. De snakker om, at det så bliver hvidt bagefter, men altså, det bliver sådan gråhvidt og mælkehvidt. Der er sådan forskellige stater, men i hvert fald... Mørke. Det er mørke. Når du så stået så tæt på det, og så kigger op på livet, ja, så er vores kristne forventning er lidt, at så er vi blevet helt deprimeret. Men det, man rent faktisk kigger op, det er, at man siger, shit, mand, jeg må hellere få... Du ved, gang i, der er mine unger, hvor er der fucking vildt, at jeg har den der. Hvor er livet dog fedt? Altså, man får... Det er en livsindsprøjtning, man får. Ja. Det er en vilje til at leve i nuet. Det er sådan en... Ja, det der med, hvorvidt vi har husleje næste år. Whatever. Nå, men det er virkelig der, og det er en meget, meget voldsom oplevelse. At helt at kunne slippe bekymringer. Ja, for en kort tid, ikke? Fordi livet er jo desværre kompliceret. Ikke? Så du ved, så går der tre dage, og så skal man skulle til det igen. Det er jo det, buddhismen siger. Arbejde med det her konstant. Ja. Normalt går jeg med et armbånd med dødning i hovedet fra en tibetansk nepalesisk mål. Men den har jeg desværre ikke på mig lige nu. Men som er det. Du hele tiden kigger ned og siger, nå ja, det er rigtigt. Jeg kan se, hvad klokken er. Fuldstændig. Hvad tid er det? Nå ja, jeg er ved at dø. Jeg er ved at dø. Simpelthen, ikke? Ja. Og det er, så det er et konstant arbejde. Men det der mener, hvis vi har, altså du kan se, grundprincippet i kristendommen er, at vi snyder døden. Det snakker man tit om, ikke? At vi overvinder simpelthen døden. Så det vil sige, Jesus overvandt døden. Simpelthen for os, ikke? Så det vil sige, at vi accepterer ind i ham ind i vores hjerte, skal vi ej heller dø, ikke? Ja. Og det er ikke for at forklare det, fordi der er, som sagt, der er masser af kristmystik, der er forrygende, og kristen etik, der er helt utrolig, og alt sådan der. Men man kunne godt måske påpege, at den grundproblem, det var, at den her ting, der definerer alle mennesker, døden, det er den eneste ting, udover det, at vi er født, der definerer os alle sammen. Eneste ting. Det er den eneste, det er den store, the great equalizer, som det blev kaldt. Ikke? At vi skal dø. At vi skal dø. Det er den ting, vi har til fælles. Ja. Der er ikke andet. Altså, alt andet kan vi... Det kan være, at du ikke kan se ud af øjnene. Det kan være, at du er lam. Det kan være, du er en kvinde, og jeg er en mand. Det kan være, at du ikke føler dig som nogen af delene. Vi kan altid skrue på alle mulige andre knapper. Den ene ting kan vi ikke skrue på. Vi skal alle sammen dø. Vi skal alle sammen dø. Og den er i kristendommen blevet til noget, vi skal overvinde. Det tror jeg er en rigtig farlig spirituel konklusion, fordi det er at sige, alt det der mørke, det skal vi ikke have med at gøre. Hele ideen er, at hvis jeg tror på Jesus, så skal jeg gudskelov ikke forholde mig til det. Så kan jeg leve. Og du kan godt passe på her med ikke at netop at forklejne det. For der er mange, der har sådan en, men når man tror på et eller andet, så er man, du ved, så er man Så er man i det hele taget dum. Ja, og så er man forsikret, du ved. Det tror jeg overhovedet ikke på. Kristne føler lige så meget, hvis ikke mere tvivl, end de der artister, der ved præcis, hvor de står. Ja. Så det er slet ikke det. Men den gave, det er at stå over for det mørke og forholde sig til det, den er svær at forholde sig til. Kristne præster til pissehamrende god til at snakke om sorg. Ja. Det er et vildt pissegodt sprog for sorg, men
Men selve det der med forhold til, at man faktisk er ved at dø lige nu. Og hvad det er. Ja, og det vil være et godt eksempel på det her med lys og mørke, for at komme tilbage til det. Det vil være et godt eksempel på, at vi bliver nødt til at revurdere de her ting, hvor lys i den forståelse, at det er fraværet af mørke, kan være en ret forfærdelig ting. Så forestil dig det her. Du er 10 år gammel, og du begynder at tænke rigtig meget på døden. Fordi det gør vi cirka det omkring. Ikke? Ja, og det tror jeg faktisk, jeg gjorde, ja. Ja, præcis. Ja. Det er meget normalt, og det er det, børn gør. Ja. De børn er meget bedre til det her, end de voksne. Du begynder at tænke rigtig, rigtig meget på døden. Dine forældre, og nu kan jeg ikke dine forældre, men nu er bare fiktivt her, ja. Men dine forældre, de bliver totalt bange, når du snakker om døden, fordi de selv er pisse bange for døden. Ja. Og de snakker ikke om døden om nogen, fordi det gør man ikke. Nej. Så de har en af to muligheder. Enten har de en mulighed, hvor de siger, men bare rolig. Når du dør, så går det helt godt. Eller den anden, den er, bare rolig, vi dør ikke. Eller vi dør først om lang, lang tid. Eller sådan, du ved, bare rolig, skal vi slet ikke snakke om. Det, man fortæller barnet, er den følelse, som du allerede føler nu, som du er fuldstændig klar over, den vil jeg ikke snakke om. Mm. Det er det, du fortæller barnet egentlig. Det kan godt være, du tror, du fortæller barnet alt muligt andet, men det, du egentlig fortæller barnet, er, jeg vil ikke tale om det her, fordi det er for hårdt. Og det, du faktisk fortæller barnet, det er, du skal bare være rigtig bange. Det er faktisk lige præcis det, du siger. Du siger, det er en rigtig god. Det her skal du være så bange for, at jeg ikke engang tør nævne det for dig. Forstår du, mener? Jeg forstår, hvad du mener. Så hvis man tør det, og det er pissehårdt, jeg har 3 unger, hvis man tør at sige, ja, det skal. Det er rigtigt. Ja, fordi jeg tænker både, ja, okay, mine forældre, de valgte nummer 1, men så, hvad gør jeg selv med mine børn? Mm. Jeg er sådan en, der er så bange for at give mine børn traumer, eller det altså parentes flere traumer, ikke? Så jeg skulle nødigt få sagt et eller andet. Det er det. Og det er lige præcis det, der er... Pointen er, mørket er en del af vores liv. Ja. Og det er en del af børns liv. Børn er pisse klar over de der ting. Ja. Og hvis vi så ikke vil anerkende det, og ikke tør stå tæt på det, og ikke vil og har en kultur, hvor vi siger, jamen, det skal væk det der mørke. Det skal væk, gå til den her meditation, så du kan komme af med mørket. Tag de her piller, så du kan komme ud af mørket. Gør de her ting, så du kan komme væk fra mørket. Så er det det samme som at sige, alt det der, det er en dårlig side af dig selv, og det tror jeg ikke på. Jeg tror på, det er der, vi tager vores styrke fra. Jeg tror, det er der, vi finder vores inspiration. Jeg tror, det er der, vi bliver til dem, vi er. Det er der, vi finder lærer selv at kende. Det er der, vi finder vores kærligheden og rod der. Kærligheden er uforståelig. Kærligheden er mørk og mærkelig og gør ting, vi ikke havde regnet med. Og opfører sig slet ikke, som den skal. Også til vores børn. Også til, du ved, altså, det er ikke pænt. Der er ikke noget af det, der er pænt og lyst og dejligt og lækkert bare. Det er der masser af gode ting, der er, men de er altid blandet sammen med andet. Ja. Så det synes jeg er sådan en hovedpointe i det der at forholde sig til mørket. Og det er en af grundene til, at jeg skriver så meget om det. Det er ved at anerkende, at det er svært, og så lad det stå, ikke? Det er sådan, du ved. Og så alligevel finde vej. Ja, altså man, ja, så, jamen, fordi det, jamen, hvis du lader som om hele dit liv, og du ikke beskæftiger dig med det, så er det der, og så er det der mega stærkt. Ja. Og der, du kan ikke, og så igen sådan retorisk eksempel, jeg kender ikke din familie, men du kan ikke spare dine børn fra at blive, du ved, kørt ned af en lastbil, eller kende nogen, der er begyndt ned af en lastbil, eller opleve noget helt forfærdeligt, eller blive såret af en person, eller miste troen på verden, eller det kan du ikke redde dem fra. Nej. Så du kan enten gå i gang med at tale med dem om det, og fortælle dem, at det er en del af livet, eller også kan du overhovedet give noget sprog for det. Mm. Altså det mener jeg virkelig, det er, nu har jeg kun en brygge af mine bøger i det her studie, de fleste af mig i Danmark og Sverige, men for eksempel har jeg rigtig mange okkulte bøger, rigtig mange bøger om okkultisme og magi. Og det er lige præcis det handler om. Det er et forsøg på at navigere i det der. Hele den der måde, man taler magi om magi er et forsøg på at navigere i mørket. Fuldstændig. Ja. Fuldstændig. Magi er, kan man sige, spirituel teknik. Ja. Det er det, det er, ikke? Ja. Så bøn er også en magisk handling. Det er sådan, det går fra bøn til decideret ritualer, ikke? Jeg har bare lyst til at sige, jamen nu skal jeg også prøve om noget. Ja, og vi skal også, der vi er også ved at have brugt noget tid, kan man sige. Men hold op, for det er spændende. Det er spændende. Og tak, fordi du skriver om det. Fordi det, jeg har brug for, at vi taler om det. Jeg tror, der er mange, der har brug for, at vi har talt om det her. Det tror jeg også.
Se nu, jeg kan jo høre, at du faktisk måske er buddhist. Jamen altså, det skønne med buddhismen er jo lidt, at det ikke er, det er jo så klubagtigt, kan man sige. Nej, de har bare nogle teknikker, som er vanvittigt hamrende gode. Det lyder som om, du jeg vil sige, noget buddhistisk. Buddhisterne er i hvert fald nogle af dem, som har kan man sige, udarbejdet de bedste teknikker, det vil jeg sige, og som er sådan utroligt svært at skyde igennem, fordi det er bare sådan, nå, okay, det virker bare. Altså, der er en til en. Altså, du ved, jeg har snakket med en shaman på et tidspunkt som, til et interview, som sagde, jeg spurgte, hvad hun troede på. Så sagde hun, jeg tror ikke på noget. Jeg snakker kun om det, jeg har oplevet. Og det er sådan meget... Det var en shaman, der sagde det. Ja. Hvor hele pointen er det der, men det handler ikke om tro, det handler om erfaring, ikke? Jo. Og der vil du sige, der er buddhismen meget sådan... Det, der er ikke så meget i buddhismen, der hedder, gør det her hver dag, så går det helt godt, eller et eller andet. Det er mere sådan en slags, når du har det der problem, så gør sådan det. Du ved, ikke? Altså, det er sådan en meget konkret ting. Den er deskriptiv på den måde. Ja, og det tror jeg, at i høj grad spiritualitet er. Det er igen noget, som vi mener ikke er lige så fint i en kristen tradition, ikke? Der er sådan, du ved, det bliver kaldt folketro, ikke? Altså hele det der med, så hænger man et eller andet op over dørene, får man noget væk, eller sådan noget. Hvor hele den idé om, så snart vi skal gøre noget... Det er jo overtro, ikke? Siger vi, det er overtro? Ja, snart vi skal gøre en handling, som handler i verden, så er det overtro. Ja. Hvor vores tro, den skal vi få aldrig svar på. Det siger Luther, ikke? Du ved, der er ikke noget. Der er ikke noget, der giver noget svar. Nej. Bang. Værsgo. Nå, jeg er i hvert fald stor tilhænger af mange af de buddhistiske teknikker. Og hvad så med karma? Er det noget, du tænker over? Dit karma, liv har jo lavet nogle episoder her om det, og det har jo, altså, det er jo gået lige ind i mig, for jeg synes, det er så spændende og en sjov måde at tænke på. Eller en god måde at tænke på. Men man kan også blive drevet en lille smule til vanvid, ikke? Jo. Jamen, det er jo fuldstændig rigtigt, men det er jo igen, fordi hvis du har det samme problem med karma, som et andet snakkede om, at hvis du flytter en lille bit smule på, hvad kan man sige, målstolperne, når du snakker karma, så er det kristendom, ikke? Og det vil sige, hvis du pludselig handler om, at du skal gøre dig fortjent til de gode ting, eller at du bliver belønnet for de gode ting, så er det, det har intet med karma at gøre. Nej. Men så er det kristendom. Hvis du pludselig snakker om, at dem, der har det dårligt, det er fordi, de bliver straffet, så er du i og sig i gang med sådan noget evangelistisk, moderne kristendom. Det er sådan noget, der vokser. Den hurtigste voksende form af kristendom nu, det er sådan meget en til en, hvad er det nu, jeg kan ikke huske, hvad den hedder, den gren, men hvor de tænker, at man selv er ude om det. Ja, præcis, ikke? Det er sådan, du ved, altså præsten skal gerne være rig, og hvis der kommer 40.000 i kirken, er det sådan en herlighedsteologi? Ja, lige præcis, så er det et bevis på, at han er jo en virkelig god kristen, ikke? Som jeg på mange måder er ret sympatisk overfor, fordi jeg synes, det er... Det er i hvert fald nemmere, både med den der, og så i forhold til karma, at man, det er nemmere for mig at forholde mig til her i USA, dem der ligger på gaderne og sover, ikke? Så det er nemmere at tænke, okay, men det er fordi, han ikke lige helt har fundet nøglen, og han skal selv ud af det der. Så nemmere for mig at gå forbi. Nå, men det er, så det vil sige, og der er mange smukke ting. Altså, det kan være meget, meget grimt netop at have det sådan, fordi man faktisk får skubbet alle, der har det dårligt væk, ikke? Så det er jo, det er jo det der problemet igen. Hvis vi nu kigger på det her, som jeg var tilbage til før, lokale teknikker, der kan noget, så kan der være rigtig mange gode ting at hente i det. Hvis vi skal se det som en universel teknik, eller en universel tese, der altid er ret, så synes jeg, det er en forfærdelig tanke. Så er det fascistoid. Så er det, alle, der har det dårligt, har fortjent det. Alle, der har det godt, har fortjent det. Slut. Det er en super dårlig, lorte holdning til verden, ikke? Men hvis man kigger på, at man i sit eget liv er ved at gennemgå noget lort, fordi man har noget, man skal lære, så giver det pissegod mening, og så er det vanvittigt konstruktivt at hjælpe til alt muligt. Ja. Og jeg tror ikke så meget på universelle sandheder. Det er lidt det, jeg har. Det er derfor, jeg har det svært med de etablerede religioner, fordi jeg tror mere og mere på, at det, der er 100% sandt for mig, ikke behøver at være det for dig. Og ikke på sådan en fed... relativistisk måde, men mere på sådan en helt reel måde. Ja. Det er, at det kan være, at ånderne, de ikke gider dig på samme måde, eller omvendt. Ikke? Så. Det kan være, at ånderne ikke gider dig. Ja. Det kan være, at jeg har gjort så mange de ting i mit liv, som gør, at jeg har... simpelthen, jeg tror, det er en meget bedre måde at se det på. Fordi vi vil gerne have en tendens til at se det som universelle sandheder. Betyder det så, at det er sådan? Karma, for at komme tilbage til det. Mm. Karma er en beskrivelse af et regnestykke. Den er fuldstændig kold. Karma er en fuldstændig kold regel. Karma har intet at gøre med, at du opfører dig ordentligt. Karma handler om, at der er negative og positive energier, ikke? Og det vil sige, at du ved, det er sådan et fuldstændig køligt regnskab. Det, du sender ud, får du tilbage. Ja,
Men det betyder også, at du er kommet til at lave dårlig karma. Ja. Uden at vide det. Ja. Eller du er kommet til at, du ved, fuck op eller et eller andet. Og det handler ikke så meget om, at så hvis du... Altså det er fuldstændig ligegyldigt, for eksempel, hvis du så angrer eller bærer en bøn. Sådan noget. Forstår du, mener, det er sådan, hvor karma er meget mere sådan, du ved... Det er i og for sig, jeg tror, det er den bedste måde at få det til at fungere på, medmindre man er buddhistisk munk, hvor du simpelthen laver regnestykker, eller hvad man træder på en regnorm og sådan der. Så det er at prøve at se en sammenhæng mellem det, man sender ud og det, der kommer ind. Ja. Det er slet ikke ren buddhistisk karma. Ren buddhistisk karma er meget mere stringent. Men jeg bruger meget, jeg tror meget på, at tingene hænger sammen. Jeg tror meget på, at det, jeg får ind i mit liv, det er der en grund til at få ind. Og det hænger sammen med det, jeg har sendt ud før. Det tror jeg 100% på. Ja. Eller ikke, det lyder forkert at sige, det tror jeg. Det ser jeg ske hele tiden. Ja. Og jo mere jeg handler efter det, jo mere er det, der sker. Så det er jeg stor tilhænger af, det princip. Men jeg ved ikke, om jeg vil, altså du ved, jeg ved ikke, om det er karma, eller om jo, det er mere jo, det sådan en slags... Sådan. Det er i hvert fald en nemmere måde lige selv at holde styr på det i hovedet, ikke? Fordi altså, man kan blive meget detaljeret med, var det fordi, jeg sagde sådan i bussen? Jo, men karma som sådan er umuligt at holde styr på. Det er måske det der pointen, det er ikke... Altså, når det er derfor, folk bliver munke, det er fordi, de gerne vil prøve at holde styr på deres karma, fordi det er umuligt regnestykke. Ja. Fordi hvis du kommer til at grave en grøntsag op, og du rammer en regnorm, så får du... Nå, forstår du, mener, hvor det er sådan Men er det ikke intentionsbaseret? Dog? Nej, det er nemlig det, det ikke er. Er det ikke det? Og det er det, jeg mener, det er derfor, det er der, hvor det ikke hænger sammen med kristendommen. Så du ved, så det er sådan... Det er, hvor i kristendommen, der handler det hele om, jamen altså, var det en god handling? Og det handler ikke om god og dårlig. Det er jo, det handler om god og dårlig som positiv og negativ. Altså det vil sige som et regnestykke. Objektivt set. Fuldstændig objektivt set. Så det vil sige, det er også derfor, jeg har det sådan lidt, men jeg tror, jeg for, men det er trosbegreb. Jeg tror i og for sig, at karma-begrebet er ret rigtigt. Men jeg kan ikke rigtig leve efter det. Nej, nej. Det er umuligt. Jeg må forsøge grundlæggende at leve så godt, som jeg overhovedet kan. Ja. På sådan et andet plan. Men jeg kan ikke... Jeg kan ikke være munk i mit liv. Jeg har 3 unger, så det er jo sådan lidt... Nå, ja. Så er det lukket der. Ja. Okay, jeg skal bare lige have et sidste spørgsmål. Ja, ja, så fint. Nå, men så kunne jeg godt tænke mig, at hvis du forestiller dig, at du har skrevet en sang, hvor der indgår ordene, all I really need is... Hvad kommer der så? Derefter, all I really need is... Det kommer jo an på, hvem der skriver, synger sangen. Hvis... Nå, men det er dig. Jo, men det er med på, men når jeg synger sang, så er det jo ikke mig. Så er det jo den, der synger sangen, der synger den på en måde. Så det er altid sådan en... Åh, det er tricky. Jamen, det er altid sådan en... Det er så nogle gange synger jeg... Men vi snakker lige om, at du var dig selv hele tiden, ikke? Fuldstændig. Jamen, jeg har mig selv med hele vejen igennem, ja. Men når jeg synger i William Blakes, så handler teksterne om åndelighed og politik, for det meste. Og undertrykkelse og religion og sådan noget. Når jeg synger min to soloplader, så er det sådan nogle lidt poetiske bud på at forsøge at... Ja, på den første plade var det at beskrive min barndom. Den anden plade var det at forsøge at ramme en eller anden form for beskrivelse af at være til i dag. Nu er jeg i gang med at lave en plade nu, som er et helt andet projekt. Så det kommer meget an på. Altså det er ikke sådan, at man sidder ned, og så kommer hjertet ud på papiret. Det er lidt en kliché. Okay. Eller hvis hjertet kom ud, så er det lidt fordi, man kom til at se den anden vej, og så pludselig så var det med, og så var sådan en, yes, fedt. Okay. Det er tit sådan, det sker. By accident. Ja, simpelthen ved, at man var i gang med noget sådan. Andet, og så pludselig har man skrevet en god tekst. Jamen, hvad hvis du så bare skal slutte sætten? Ja, ja, helt klart. Det er godt svar, det er godt at vide, det vidste jeg ikke. Nej, men det er... Sådan er det meget for mig i hvert fald. Ja. All I really want, var det det? Ja. That all I really need. All I really need. Yes. Yes. Så hvad er det, jeg egentlig bare behøver? Så det er sgu ikke ro. Det kunne sgu meget godt. Det tror jeg, det er ro. Jeg faktisk godt tænke mig at spørge dig om det her. Ja. Hvad sker der, hvis man giver dig en pause for spørgsmål? Hvad vil du så sige, uden at blive opfordret til at sige noget særligt? Det kommer meget ind på, hvem jeg taler med, men altså... Lige for tiden vil jeg gerne sige, at vi... Jeg kan ikke forstå, hvad der sker rent Danmark, rent politisk lige nu. Altså, det er... rimelig forstemmende og rimelig chokerende af ting, som jeg, da jeg voksede op, at man ville lære det om, hvordan folk har opført sig under en verdenskrig og sådan noget der. Sådan nogle ting, som man vidste aldrig ville ske igen.
Og pludselig ser man folk der opfører sig på en måde, som minder om det. Vi ser politikere, der siger alle mulige ting om flygtninge og fremmede, som bare, er det ikke sådan, så det er for meget, eller det er sådan, så det er groft, eller sådan, så ej, nu er de gået over streg. Det er sådan, så vi er et helt vildt sted, hvor jeg aldrig troede, vi skulle være. Det er jeg meget rystet over, faktisk. Jeg er meget rystet over, at det er på den måde nu. Så fuldstændig grundprincipper er for, hvordan man kan tale om mennesker, der er blevet forrykket. Det synes jeg er beskæmmende og forfærdeligt. Og det er, ja, og det er en blanding af, at det har gået virkelig godt, så folk har ikke været sådan interesseret i politik, og så den anden ting er, at andre politikere har tilladt det, fordi det har været så strategisk smart. Og nu er det, tror jeg, de alle sammen har det rigtig, rigtig dårligt med det faktisk. Men det er bare, skal de bare, må de gøre noget. Ja, det synes jeg er vigtigt. Det synes jeg er vigtigt lige nu. Så den dårlige følelse skal de gøre noget for ændre? Ja, lige præcis. Ja. Altså det er sådan, jeg ved, der er rigtig mange politikere, der har det rigtig, rigtig, rigtig ærgerligt med, altså hvad der sker, at Socialdemokraterne laver aftaler med Dansk Folkeparti. Og det ved jeg, at Socialdemokraterne har det rigtig, rigtig svært med, men det er sådan en manøvre. Jeg ved, at der er mange venstrepolitikere, der har det rigtig svært med hele den der sindssyge Inger Støjberg setup der. Og du ved, altså det er sådan, jeg tror meget på, at de... Ja, alt det der. Ikke? Jamen, det er jo fuldstændig grotesk. Altså, det er fuldstændig grotesk. Lige nu diskuterer vi om... Det er voldsomt, synes jeg, hvad der sker i Danmark lige nu. Og vi snakker om det som noget, der skal stoppes, eller noget, der skal... Hvor det, nej, det er fuldstændig ekstremt. Fuldstændig ekstremt, det der foregår. Og det er fuldstændig ekstrem måde, man forholder sig til flygtninge og indvandrere på. Og det synes jeg er meget, meget vildt. Jeg synes, det er meget vildt, at når man... Ja, at det er på den måde. Er det derfor, du vælger at bo i USA? Nej, det er det. Det er fordi, jeg godt kan lide New York. Men det er måske, fordi du bedre kan lide New York, så? Ja, vi er jo to, ikke? Så vi flyttede til New York, fordi vi altid havde planlagt, at vi skulle flytte til New York på et tidspunkt. Okay. Så det er simpelthen bare, fordi vi... Og så var ungerne så store, at vi tænkte, det nu eller så bliver det for sent. Ja. Så det er sådan mere... Men der kan man tale om multikulturelt. Ja, i høj grad. Fuldstændig. Fuldstændig. Det kan du se. Altså, vi har brugt lige sådan en muslimsk skole hernede. Mm. Så når jeg går, hvis jeg skal hente mine børn på skole, så går jeg omgivet af 200 muslimske piger, alle sammen med tørklæde på, ikke, som går hjem fra skole. Og der er ikke nogen, der stopper op eller tænker, hov, du ved, eller må de godt det? Hvad giver det dig at leve sådan i forskellige etniske kulturer eller blandt? Jamen altså, New York er det specielt på den måde. Ikke? Altså, jeg tror, det er jo ikke fordi Danmark nogensinde bliver på den måde, og det er ikke fordi, at resten af USA er på den måde. New York er jo ret specielt. Altså, det er jo sådan, det er sådan en trip, fordi du decideret har altså polakker og indere og du ved, jemenitter og svenskere på siden af den. Det er ret ekstremt, ikke? Jeg var lige til en kor-koncert med min datter, og så søgte jeg sådan en børnekor. Mm. Og det er virkelig bare, man står og tænker, at det er virkelig grinet. Men det er jo ikke sådan, at det er sorte og hvide. Det er jo sådan, at det er sorte og hvide asiater. Det er jo slet ikke sådan, det er sådan, at du har filippinere og japanere og kinesere, som ser vidt forskellige ud. Og så har du ved, italienere og irer og danskere, som ser vidt forskellige ud. Og østeuropæere. Og så har du ved, senegalesere og sydafrikanere. Det er jo ikke bare... Det er sådan, det er så blandet, så det er virkelig sjovt, ikke? Og det er sgu ret forrygende, synes jeg. Det er skide sjovt. Altså, det er... Giver det dig en følelse af, at du gerne bare må være dig selv, måske? Det ved jeg ikke. Jeg prøver bare at tænke på, hvordan jeg vil føle det. Ja, jo. Det er der helt sikkert noget af. Det er nemmere at bare have valgt et eller andet i dag, som man er på. Jeg kan bruge meget lidt tid på tøj. Mm. Men jeg tager tit det, der ligger øverst. Men det er i hvert fald... Altså, det er dansk tradition, så... Altså. så det vil jeg sige, det er... Jamen, det er måske rigtigt. Det kan godt være herovre. Okay, så skal jeg stille dig det standard spørgsmål. Ja. Hvad din lyd af et bedre liv er? Og jeg har store forventninger, når du er musiker. Og jeg skal lige skynde mig at sige, disclaimer. Der er folk, rigtig mange, der har valgt en udånding. Der er flere nu, der har valgt at være stille. Altså, lidt nægte spørgsmålet, ikke? Fordi det er bare stillhed, der er lyden.
Ja, det er det, der er mest er brugt. Min lyd af et bedre liv, det må være en børn, der leger. Dine børn, der leger? Ja. Så det er ikke en lyd, du kan lave for mig? Nej, det kan jeg desværre ikke. Det kan jeg desværre ikke. Dine børn, der leger med hinanden? Ja. Mm. Det vil jeg mene. Det er en fantastisk det er, så bliver man helt glad. Ja. Det er jo også en lyd af fokus. Ja. Ja. Det er virkelig dejligt. Så bliver man helt sådan, okay, nu har jeg fucket helt op. Ja, præcis. De kan stadig lege. Ja, præcis. Alright. Tusind tak for den her julegave. Det har været at snakke med dig. Tak fordi jeg måtte være med. Og tak til dig, fordi du lyttede med. Jeg glæder mig til at høre dine tanker om her ting, vi talte om. Du kan jo altid skrive dem ind på facebook.com/soundofabetterlife, som er den nye Facebook-side, både for den engelske og for den danske podcast. Så skriv på det sprog, du foretrækker. Personligt kom jeg til at tænke ret hurtigt på sammenhængen mellem politik og så de spirituelle fænomener, som vi talte om tidligere. Altså fordi Christian lidt sluttede af med at tale om det politiske landskab i Danmark. Jamen altså, det er jo ikke et helt andet emne, for så vidt, at både spiritualitet og politik handler om at leve et liv, der afspejler de værdier, vi tror på. Og man kan ikke, altså man kan ikke gå ud og så kæmpe politisk uden den spirituelle side af sig selv, eller uden ens verdensbillede. Altså, så det er jo, hvad end man tror på, det er så det, man vil kæmpe for. Og lidt groft sagt, og måske lidt kliché, så er det sådan, at hvis vi bidrager med en bedre version af os selv, så bliver det også nemmere at bygge et bedre community, ikke? Altså hvis alle ligesom tager ansvar for sig selv og er på en rejse og gerne vil leve et mere bevidst liv, så er det klart, det også bliver nemmere at leve fornuftigt sammen. Men der er alligevel, synes jeg, også fordi du, Christian, lidt han taler om rationalitet tidligere, der er alligevel nogle principper, det politiske er baseret på, som jeg synes gør, at det spirituelle ligesom ikke faktisk overhovedet får lov til at fylde, som jeg synes, det burde. Altså måske er der nogle af de her ret svære sager, hvor vi burde invitere de højere kræfter eller teknikkerne, som vi ved virker, ind. Personligt, nu ved jeg ikke, hvor meget du har fulgt med, men jeg kommer jo fra en dysfunktionel familie og har været igennem både det ene og det andet. Og det er klart, at jeg går meget op i, at vi får lige muligheder som mennesker. Lige muligheder, det vil sige altså ikke, at vi bliver lige. Det vil jeg synes var ret frygteligt. Vi skal helst være meget forskellige. Jeg vil gerne fortsætte med at være forskellig og anderledes og unik. Men det her med, at du kan blive født et sted i verden, og så bare komme ind til altså ren elende, det er altså, der er ingen tvivl om, at det er bare ren elende, fordi din familie er så frygteligt stillet op. Og så kan du blive født et andet sted i verden, hvor at du er lovet en harmonisk fremtid. Men altså, det er jo ikke, fordi vi kan ændre familiestrukturer som sådan, men der må være et eller andet politisk, man kan gøre ved, at der alligevel bliver garanteret lige muligheder fra starten af. Altså. Og det jeg ved, det er der også organisationer, der kæmper for. Det må jeg lige tjekke ud, fordi jeg har jo mange gange sagt, at det her, det er det, jeg allerhelst ved i hele verden, ikke? Og lige ved tiden, så er det faktisk noget af det, jeg allerhelst ved i hele verden. Det er at kombinere den viden, vi får i de her forskellige interviews, de her mennesker, som har beskæftiget sig med det spirituelle, og som bare altså har sådan en livsvisdom, ikke? Hvorfor ikke bruge den politisk til at skabe et bedre samfund? Nej, men jeg nåede ikke lige at gå derud med Christian Lett, for jeg vidste, at han har rigtig meget at se til. Hvis du ikke er klar over det, så er det ham, der har lavet den forrygende musik til tv-serien Herrens Veje. Al musikken. Han laver også musik til, ja, til alt muligt andet, og til sit eget album. Og han skriver, som han nævnte, på en bog, og han har familie. Så jeg var meget sådan bevidst om at overholde tiden, som jeg prøver at være altid. Men jeg skal være ærlig at sige, at jeg ville ønske, at jeg lige havde haft et par timer mere med ham, fordi jeg synes, jeg var så godt i gang med det der mørke. Men jeg glæder mig til at høre fra dig, om du havde samme oplevelse. Vi kan jo heldigvis få flere timer med ham, hvis vi lytter til de forskellige podcasts, han har været i. Og det er ikke så få endda.
du kan jo gå ind på podcast-appen og søge på hans navn, men der er simpelthen nogen, der ikke har tagget hans navn i alt det, han har medvirket i. Så det er noget med først at google og se, hvad han har været med i, og så finde det på appen, tror jeg. Ja, men skriv ind på facebook.com/thesoundofabetterlife. Jeg vil elske at høre fra dig, og til vi høres ved igen. Gentænk alt.